Velkommen til sagaen om nemid.dk. I dagens episode dykker vi ned i en intens domænekonflikt. Anklager, vi havde en aftale. Vi talte om overtagelse af nemid.dk. Og lad os ikke glemme, hvordan du bruger vores farver og udtryk. Det er som at stjæle vores identitet. Vent et øjeblik. Vi var først på banen. Vi registrerede nemid.dk længe før I overvejede navnet. Vi har brugt det legitimt i vores forretning, og vi har aldrig forsøgt at sælge det. Så hvem er den rigtige ejer her? Forestil dig 2 virksomheder, begge med en vision om NemID, men kun én domæneadresse. Dramaet Intensivers. Du snylder på vores brand. Du bruger endda vores farver og udtryk. Det er som at tage vores kage og spise den også. Vi har handlet i god tro. Vi så en mulighed, og vi tog den. Det er ren forretning. Og lad os ikke glemme, at vi ikke har forsøgt at profitere ved at sælge domænet. Og nu, det øjeblik vi alle har ventet på, konklusionen. Efter intens debat og argumenter fra begge sider. Ingen overtrædelse. Domænenavnet forbliver, hvor det er. Hvem havde set den komme? Dette er ikke sidste gang, du hører fra os. Vi ser frem til det. Indtil da, nemid.dk forbliver vores. Og sådan slutter endnu en episode af Domænedramaer. Hvem ved, hvilken domænekonflikt der venter rundt om hjørnet.